Solceller blev oprindeligt udviklet til satellitter, og de første solceller blev allerede sendt ud i rummet i 1958. Siden er der sket en voldsom teknologisk udvikling, og i dag masseproduceres solceller. Men hvad er en solcelle egentlig, og hvordan fungerer den? De fleste solceller er lavet af silicium. Silicium er hovedbestanddelen af almindelig strandsand, og det er et af de mest almindelige grundstoffer. For at lave solceller skal man bruge helt rent monokrystallinsk eller polykrystallin silicium. Det skæres ud i tynde plader, som podes med urenheder af andre kemikalier som bor og fosfor. Det er urenhederne, som gør, at elektroner kan rive sig løs og vandre igennem solcellen, når den rammes af sollys. Den spændingsforskel, der hermed skabes, kan udnyttes til strømproduktion. Der er stadig kun nogle få store virksomheder på verdensplan, som producerer de siliciumsolceller, som de fleste solcelleanlæg er bygget op af. Til gengæld er der mange virksomheder, som producerer solcelleanlæg på basis af enkelte solceller. Et solcelleanlæg består af et antal solcellepaneler, som igen er sammensat af et større antal mono- eller polykrystallinske solceller. De enkelte solceller løjes først sammen til lange baner. Banerne samles så til et panel, som opbygges af forskellige lag, som beskytter de tynde solceller imod vind og vejr. Forsiden består af et lag specielt glas, som lader så meget sollys som muligt slippe igennem. Endelig bages lagene sammen under vakuum, så al luft suges ud, og lagene danner en samlet helhed, et solpanel. Til allersidst testes det færdige solpanel for at se, om det fungerer, som det skal. For bare få år siden var solceller et særsyn. Nu ser man dem flere og flere steder. På sommerhuse, villaer og boligblokke. På skoler og på virksomheder. Og på store hoteller som Copenhagen Towers, der er dækket af solceller på hotellets solside. Men solceller dækker stadig kun en forsvindende lille del af vores elforbrug. Udviklingen er først lige begyndt, og der er masser af muligheder for at placere solceller. Alene det samlede solvendte tagareal i Danmark er på ca. 125 kvadratkilometer. Hertil kommer solvendte murflader og mange andre steder, hvor man kan placere solceller. Faktisk er der så meget plads, at vi i teorien kan opsætte solceller nok til at dække næsten hele det nuværende elforbrug. Det er nok ikke nogen god idé, og heller ikke nødvendigt. Men med den fart, som den teknologiske udvikling har på i øjeblikket, vil solceller i løbet af et par årtier kunne give et stort bidrag til en fremtidig energiforsyning uden fossile brændsler.